Vil du sælge din andelsbolig, så er der flere vigtige faser i en vellykket andelsoverdragelse. Her er, hvad du skal gøre, inden du kan sælge. Husk, det kan tage op til 3 måneder, før alle dokumenter er på plads og din andel er solgt. Orienter både bestyrelsen og administrator, inden du igangsætter salget. Bestil en vurderingsrapport, udarbejdet af foreningens faste vurderingsmand, som prissætter lejligheden. Samt en el- og VVS-rapport, der skal efterse andelens installationer. Når du har modtaget rapporten, kan den maksimale salgspris opgøres, og du kan finde en køber. Du må godt sælge for mindre, men ikke for mere. I nogle foreninger er der ventelister, mens man i andre foreninger gerne selv må finde en køber. Når der er fundet en køber, skal du sende alle oplysninger og aftaler vedrørende salget til administrator, som derefter udarbejder selve overdragelsesaftalen. Når overdragelsesaftalen er udarbejdet, sendes den til digital underskrift. På overtagelsesdagen skal du mødes med køber og udlevere nøgler og andre vigtige informationer. Inden den første uge efter overdragelsesdagen modtager du den første afregning. Er der lån i boligen, indfries dette direkte over for banken. Et beløb til sikkerhed for eventuelle skjulte fejl og mangler tilbageholdes. Senest 3 uger efter overdragelsen vil du modtage det tilbageholdte beløb.